536 har dommerne oprangeret som nummer 3. Lohmann Salina efter Fluhors Salabasta med Sola Santinos til morfar. Ejet af Benny Andersen København og opdrettet af Benny Skærbæk. Og jeg får lige en glædelig nyhed her. Dommerne har nemlig besluttet, at 523, altså den, der blev nummer 2, er også med til eliteskole, så hjertelig tillykke. Men jeg var i gang med at præsentere nummer 3, nemlig 536. Som sagt, efter Bluehost Alabasta og Sola Santinos til morfar, født hos Bent Olsen Skærbæk. Også her en udtryksfuld, velrejst og storrammet hoppe, dog med en bemærkning om, at vi godt lige kunne ønske lidt mere benlængde, altså hun har været lidt mere højstillet. Hun har en energisk og taktfast skridt og taktfast trav rundt det lop, og hun arbejder også med stor kapacitet for at tilskylde, at han kan lide et 8-tal. Tillykke med ADHD foran ham. Så er det katalog nummer 500.